Hej og velkommen til BookTube. Hvis du er vild med at læse om seje personer, der har ændret verden, fordi de har opdaget eller oplevet eller gjort et eller andet helt vildt, så skal du måske få fat i denne her bog. Den hedder Godnathistorier for rebelske piger. Og når man er en rebel, så er man sådan en, der gerne vil lave om på noget. Man vil gerne gøre oprør, måske fordi der er nogle dårlige regler eller systemer, som man ikke synes er okay. I den her bog, der kan du møde 100 seje piger og kvinder, og de har fået en side hver, hvor der står lidt om dem, og så er der også en tegning eller et maleri af dem. Og du kan for eksempel møde Rosa. Rosa, hun sagde nej, og så kæmpede hun for sine rettigheder. Du kan også møde Ruth. Ruth, hun ville være advokat, men alle de grinede af hende og sagde, at det var altså kun noget for mænd, fordi det var i lidt gamle dage. Og du kan også møde Sunita. Sunita, hun fik at vide, at hun skulle giftes, selvom hun var meget ung. Men Sunita ville altså meget hellere være rapper. Fordi hun sagde, i mit land siger en sød pige stille, men jeg må ud med alle de ord, der er i mit hjerte. Og hvis du vil læse mere om Sunita og Ruth og Rosa og alle de andre seje piger og kvinder, så skal du altså få fat i denne her bog. Du kan finde den over i boghandleren eller på dit bibliotek, men du kan også finde den lige her i beskrivelsen, hvor jeg har lagt et link til e-reolen Go. Og hvis du godt kan lide bogen, så er der altså kommet flere i serien. Ha' et rigtig godt oprør og rigtig god læselyst.